Du har ringet til 6050. Ved du hvad? Jeg vil gerne frabede, at I ringer på mit nummer, fordi den er helt ude i sovsen. Farvel, hej. Det er jo ikke dig, jeg taler med. Det er telefonsvaren, mand. Jeg kigger sådan med, jeg kan ikke. Det er hvad, du er tryg, du er ved at have Alzheimer eller sådan noget. Eller noget kub, mand. Du ringer også til mig i Netto og siger, Ja. Hvorfor skulle jeg gøre det? Det er fordi, jeg har glemt noget. Ja. Og så havde jeg ikke tænkt så, du er noget, der bruger at svare. Det er Havnesø. Havnesø, og det ligger oppe i en løbemand. Hvor vej til Kalmborg. Men hvorfor viser du dig sådan op? Det gør jeg ikke. Nå, for helvede, men der er en, der... For at afspille beskeden,